Altså, vi skal i authority, eller hvad? De er der også. Quintjets nattekræfter med os, mand. Ja. Ja, vi skal i authority, og så skal vi have nogle våben, og så skal... Ja. Dræbe folk. Og så skal der dræbes nogen. Okay, fjern lige det der lort der, mand. Tak. Oh my god. Hvad? Men det er fordi, det der solid gold, det bare hele tiden stod på skærmen, ikke? Og jeg var sådan, fjort, hvor der væk, mand. Jeg har fattet det. Nå, jeg troede, du mente min marker. Nej, nej. Fjern den der bare med det vundt. Med det vundt. Som jeg havde markeret, så siger du bare, fjern det lort der. Ja, okay. Fjern det nu, mand. Get it off my shit. Sorry. Uh-oh. Jeg har ikke lige været her håbet på det der. Er det Darth Vader? Darth Vapor! Ikke Vader! And wanna be Darth Vader! Der er en kiste henne. Det var der ikke. De kommer meget tæt på nu. Der er en der. Han er inde i bussen nu. Eller, hen ved bussen. Der er to derovre, faktisk. Prøv at komme tilbage, skat. Lukker vi med. Prøv at få dem herover af. Var der ikke et sted, der var? Oh shit. Der er flere op. Ja. Jeg går ind af. Jeg ved ikke hvorfra. Jamen, de kommer. De kommer ind. Ej, der er en heroppe. Ja, jeg er død. Hvad var det, du sagde? Det lort. Alright. Vær rar, hvis man kunne finde en shotgun. Jeg synes bare, det er svært at finde en shotgun i det her mode her. Jeg fandt en. Jeg havde en combat shotgun. Jeg har bare som regel svært ved at finde en shotgun i det her mode her. Ja, jeg fandt ikke. Jeg kan gå igennem 10 kister, mand, og så ikke få en eneste shotgun. Seriøst, der var ikke noget våben der, mand. Det var der. Der kommer en båd. Der må jo være nogen nord. Der kommer en båd. Jeg kan tage, der kommer en båd. Og de hopper af. De hopper af. Og de er kun to. Nej. Okay, skat. Skal vi ikke? Åh, jo. En af dem er ramt. Nej, der er en lige hernede under. Han har det ikke godt, ham nede i vandet. Gør du det? Nej. Ja, der er en båd her. Kidskud har brug for i... Ja. Det er rigtig ramt. Wow. Det var lidt her.
stopper lige her. Ej. Oh shit. Men hun fik sin kills. Nå ja, det er lige meget, hvem er der tager den. Det gælder for os begge to, nemlig. Hvis vi nu lander på tre forskellige. Er det en mulighed? Altså, vi kan prøve. Er du sikker? Bare kig ned på kortet. Jamen, se, nu du kunne få et tre. Hov, for satan, jeg kom til at hoppe den samme. Se nu, du fik tre i et hug, altså. Der er en, der lander ned under os, og ja. To lander ned under os. Jeg går efter den her. Okay. Jeg går efter den her. Jeg regner med, at jeg prøver at lande direkte ind i Quinjetten. Det er også det, jeg går efter. Det er der, hvor der er blå røg, jeg skal. Der er en der. Og så er der en der. Ja, prøv at se om du kan svæve ind i selvste flyet. Og så bare tage den. Aktiver den kiste, der er i venstre. Den lange fede kiste. Der er nogle mænd dernede. Ja, men dem skal du bare ignorere. Så er der en der, så fik jeg min kære søg. Oh shit. Oh mamma. Jeg fik det den kiste, der var med mig i hvert fald. Nej, jeg er også done. Men jeg fik også den kiste, der var med mig. Så den burde jo både... Så Kate, du har i hvert fald fået to, ja. Ja. Du får den samme katter. But I got it. You got it. Cause I'm... Nå, skal vi lige holde øje. Der er grøn røg, der er grøn røg, rød blå Ja. Der er en ude ved Steamy. Blå røg hedder det. Hvem tager den ude ved Steamy? Jeg tager herude. Skal tage den ude ved Steamy derude? Hvor er det, Steamy? Det er de der skorstene. Er to skorstene. Der er der også en der ved blå røg, ikke? Og jeg tager den lige ned for. Frank her. Og det er igen bare samme procedure as last year, hvor jeg lige vil sige, James. Bare direkte ind, tag kisten, og så det er jeg håb på. Hvis man overlever, så overlever man. Dør man, så dør man. Oh shitballs. Au, jeg er i hvert fald done. Men jeg fik kisten. Gør dig klar til at blive samlet op, okay? Jeg er klar. Jeg er født klar. Ja, du skal hak dig ind mod cirklen. Ja, ind mod cirklen. Stormen kommer lige om hak lidt. Hak dig igennem, skat. Den vej. Kom mod syd. Hvor fanden er syd? Du har faktisk kompas øverst af skærmen. Skærmen, så kan du se. Ja. Har set. Gå imod S. Thank you.
op. Geronimo! Geronimo! Me! Åh, der var du heldig. Det var jo begge to, man. Fuck, hvor var jeg heldig. Kate skal lige heal op. Når du har healet, så har jeg nogle solvand her, vi kan gøre brug af. Ja. Er der fedt, det er lukket. Fuck! Jeg kan ikke hente det! Se, og nu kommer der nogen, du dør! Se! Oh my god! Det er you killed us!